Nej, du er igennem nu. Jeg vil bare spørge, om du har glemt din sports-BH i dag. Nej, det er ikke det. Det er faktisk noget, der er værd. Prøv lige at se herinde. Det er ingen trampoliner. Nej. Anita, det har vi da ikke fået besked om, og det var aflyst i dag. Det er lidt pinligt, det her. Fordi vi skulle have været til det der Jomfing Finesse. Det skulle vi da. Ej, men altså, ved I hvad? Det der hoppegymnastik. Ja, altså, og jeg har fået sportsbehold på i dag. Men altså, nu er det jo, altså, hvorfor har vi ikke hørt det? Hvad dag er det i dag? Det er da fredag. Det må I fandme undskylde. Ja. Vi er lige sådan nogle partykrasser, så det plejer vi faktisk aldrig nogensinde at gøre. Ej, det er simpelthen pinligt. Ved du hvad, det må I sgu undskylde. Vi går igen. Vi løber igen. Og jeg kan have en god fest. Ej. Hey, piger! Du kan godt lige bruge jer selv på. Det tænker jeg sgu da godt, vi kan klare. Det der. Hvad kan vi hjælpe jer med? Hvad skal vi hjælpe jer med? Du har nogle flotte tænder. Tusind tak. Hvad var det, vi skulle hjælpe jer med? Vi kan ikke få det her til at spille. Skal vi være med til at kåre den mest kreative? Jamen, den kreative hvad? Dame. Nå, den siger manden. Nå. Det kan vi da godt klare. Jeg tænkte, der var alt, vi skulle hjælpe med os. Bare lige så. Det vil jeg gerne være med til. Yvonne. Ja. Flirter du med drengene? Ja. Nej, vi skulle kåre. Ved du hvad? Hvis vi skal være skønhedsdommer, så kan vi da ikke have det her dress på. Nej. Men jeg har en kjole i tasken. Det tror jeg også, jeg har. Ja. Ja. Jo, skis mig, jo. Den var der her. Ja. Yes. Jeg skifter lige. Ja. Hvad er der? Det er så pinligt, det her. Hvad nu? Jeg har glemt at barbere mig under armen. Nej. Yvonne. Prøv lige at se det, kan jeg Men hvor skulle vi vide fra, at vi skulle til fest? Og så må jeg bare gå sådan her. Så bliver det også sådan push op. Nå ja. Jeg tænker, det er en god ting også. Ja, ser I noget, I kan lide, drenge? Det er godt. Det er dejligt. Så skal vi godt nok også lige være klar til det der skønhedskonkurrence noget der. Ja. Så. Og benene. Jeg har faktisk fået stiletterne med i dag. Er det rigtigt? Ja. Og jeg har også glemt benene. Hvor man også have glemt at barbere benene. Ja, det har jeg sgu også. Det går nok, det er der ikke nogen, der ser. Nej, det går jeg ikke. Det er bare sådan en lille detalje. Men, så. Yvonne. Ja. Nej. Jeg har læbestiften med os. Nej. Kan du ikke lige hjælpe mig så? Jeg rammer lidt udenfor. Jamen, det er pænt nok, er det ikke? Jo, det er godt. Nej. Prøv lige at se, det er min taske. Ved du hvad? Skål. Hyggelig skål. Skål. Det Prøv lige at se her. Ej, nu flirter du fandme igen. Ja, det kommer vi til.
Men der er faktisk ikke, der er ikke ret mange andre mænd herinde. Nej, Nej. det er da en mærkelig fest. Ja. Det er sgu det egentlig. Hvad tænker du lige, det er for noget, det her kan komme til? Måske det er den der damefest, jeg har læst om. Ja, det kan da godt ske, det er meget relevant, at det er den, vi er kommet til. Det tænker jeg da. Ja. Den der pink party. Pink party. Så har du vist vundet, tror jeg, hvis du er mest kreativ. Det synes jeg da, det er. Nej, det var vist noget med, at det var noget star party i Ja, år. så vil jeg da være at forstå det. Det er ikke det, du skal meget kreativ i, fordi I skulle ikke rigtig pinke, synes jeg godt nok til. Nej. Ved du hvad, sidste år, der havde de besøg af sådan en seksolog. En hvad er det? Men det er sådan en, der snakker om sex og samleje og sådan noget. Ej, gud, blev de ikke helt flov? Jo, ved du hvad? Det eneste, de kunne spørge om, det var, hvornår åbner købmanden. Helt ærligt. Hvor skulle hun da vide det fra? Men det ved jeg sgu da heller ikke. Jeg tænker, fik de så slet ikke så noget af det der seksuelle undervisning? Nej. Gjorde de ikke? Nej. Ej. Så synes jeg da lige, vi skal lave sådan en bitte hurtig oplæg om det der med blomsterne og bierne. Ja, god idé. God idé. Ja. Nu skal I høre. Ja. Det er en mand og en dame. Ja. For det meste. Yes. De har sex med hinanden samleje. Ja. Ja. Og det betyder, at manden han tager sin tissemand, og nogen kalder det også hans penis, eller hans stiller, eller hans svaber, og putter ind i pigens tissekone, og nogen kalder det også hendes fisse eller kusse, og så er det sådan der. Ja. Ja. Og så sådan lige til orientering. Tissemanden, det er den der manden har til at hænge hernede mellem væggene. Det er som regel den længste. Ja. Og de kan variere lidt i både længde og omkreds. Ja. Og pigens tissekone, det er hendes forreste hold. Ja, der er jo to. Og det er det forreste hold, når hun altså ligger på ryggen. Ja. Og det der tissekonehold, det kan også godt variere sådan lidt i forhold til, hvor snæver det er og hvor våd det er. Og også lidt om, hvor mange hår der er dernede. Ja. Det er noget med, at man kan faktisk starte med hårene helt op ved navlen. Ja. Og så kan det sådan bevæge sig hele vejen ned, du bliver her, og hele vejen op til endetarmshullet. Ja. Det kan være sådan helt væg til væg tæt. Det kan man faktisk godt. Ja. Men det er også sådan, at det er faktisk rigtig vigtigt, at man husker at bruge sådan noget beskyttelse. Og der er nogen, der siger, at det kan være de der ja, det er sådan noget karamelpapir næsten, og det er det ikke alle, der er helt vilde med. Nej, det hedder kondomer. Kondomer, kan man bruge, ja. Og der er også nogen, der bruger p-piller og alt sådan noget der. Fordi hvis man ikke bruger sådan noget beskyttelse, så kan man faktisk godt gå hen og blive gravid. Og det betyder, at man skal have børn. Ja, Det er rigtigt. Men der er også en anden grund til, at det kan være en god idé med det beskyttelse. Ja, det er fordi, ellers så kan man få de der forfærdelige kønssygdomme. Ja. Og så kan sex faktisk godt gå hen og blive sådan en træls ting. Ja, men ellers der siger de, det er vældig godt. Ja, det gør de. Det gør de faktisk. Men det er jo også den sidste detalje af. Ja, det er det der med, at når man så har fået de der babyer, de er kommet ud af tissekonen, så kan det godt blive lidt forvirrende dernede, for der er så tit sådan nogle flapper, der hænger inden for indgangshullet der. Ja, og så kan man blive helt forvirret dernede. Og så skal man faktisk også lige vide, at de der tissemænd og tissekoner, de passer sammen i alle mulige stillinger, så det kan jo være. Ja, altså de passer bare sammen. Det er og tissemanden, den kan godt komme ind i mange forskellige huller. Nej. Og der er sådan noget, der hedder hjælpemidler. Nej. Kan du huske det fra sidste år? Nå ja, der nåede de ikke til længere om købmanden. Det går, vi skal tage det næste skridt næste år. Ja, det tænker jeg. Ja, men det var så seksuel undervisning af Conny og Yvonne.
Yvonne. Ja. Yvonne. Ja. Han er godt nok ikke ret gammel. Det er da lige rigtigt. Vi havde fået en opgave. Havde vi? Ja. Gud, ja. Ja, vi skulle kåre den mest kreative. Nej, prøv lige at se den her. De har noget i hår. Ej, hvor er det fint. Ja. Prøv lige at se, de har været ved at syge. Prøv lige at komme op og stå med det Nej. dum. Kan du lige dreje lidt rundt? Prøv at se det hele vejen. Jeg tager en sving rundt. Ja. Nej. Ej. Jeg tænkte, om du vil smage det her. Ej, hvor hyggeligt det. Du skulle altså ikke spille ud over det hele, vel? Jeg har fundet en herovre, der er gået lys op på. Nej, hvad er det noget? Har hun lys på? Ja. Gud. Hey, hvordan har du fået den i en stikkontakt? Du er tæt. Hør de det, drenge? Ej, jeg har også fundet en, der vil glæde sig ind i noget snor. Noget snor? Kan du lige komme op og stå ved det, du? Ej. Altså. Har du gået og lege med lige pistol? Men prøv at se, vi har under stjerner over det hele. Prøv lige at rejse dig op. Vil du have en? Ej, du må ikke få det hele, han så godt selv lige. Godt stærk. Prøv at se, hun har stjerner over det hele. Ej, det har hun også hende her. Og hende der, hende har også. Der er vist mange ind på det der vægdesign. Nej, prøv lige at se hende her. Hey, hun er helt fuld af guld. Prøv lige at rejse dig op. Ja, gerne. Prøv lige at kravle op på stolen også. Ej, jeg synes... Ej, prøv lige at se. Kan du dreje rundt også? Ej, det kan hun også. Ej, jeg synes, du er øvrigt. Tak. Yvonne. Jeg har en i kankeren. Har du? Hvad har du tænkt på? Lige din job på, det var hende. Er det rigtigt? Ja. Så vi går ned og tager hende med Ja, op? jeg sætter lige den her, for jeg tror, jeg spilder det. Kan vi tage den der er mest kreativ? Det er dig! Jo, det er dig! Og du skal komme med også! Og du skal med også! Ej, for vi stiletterne på i dag. Ja. Det kan jeg sikkert skruet. Men, tillykke! Hey, nej, det ser I, hvor I godt kan lide op. Sådan. Men der er også noget med, at der var en gave, så. Skal vi slet ikke hoppe, så? Nej, det er fordi, at det var jo i dag, der var trampoliner hernede, vel? Jamen, jeg er frisk. Du fører ind. Jeg er også. Jeg synes faktisk, det er hårdt. Nej, ikke det der med armen der, fordi jeg har jo ikke fotograferet, vel? Nej, ved du hvad, det er faktisk heller ikke så smart, når man har sådan nogle store bryster. Men jeg kan Værsgo! pusse op. Jumping lady. Tak. Ja. Det gør vi. Ja. Tak. Vi skal lige klappe af hende. Ja, skål. Ja. Ja. Men så skal vi vist ikke mere. Hvad? Vi siger tak. Jeg har lige noget, jeg skal. Hvad skal du nu, Yvonne? Skål til dig. Ej, Yvonne. Det gør du bare ikke. Det er rigtigt. Du kunne være mor til ham. Kom nu. Hey, det er altså min telefonnummer. Giv du godt at komme nu. Kom så. Ja. Det er ved at være lidt pinligt, det her. Hey, du kan bare ringe til mig, ikke også? Ja. Det er